Den bedste måde at forstå disruption på, er i virkeligheden at forstå de mønstre, der er i det her tema her. Det kan godt ligne en tsunami af sådan en revl og krat af singularity og unicorns og Silicon Valley og iværksætteri og machine learning og radical innovation, disruptionsråd, AR, VR, Clayton Christensen og eksponentiel vækst og alt det her, som kommer mod os. Men den gode nyhed er, at det er ikke sådan en tsunami. Der er mønstre i det her kaos, og hvis man forstår de her mønstre, så kan man meget bedre arbejde med det som organisation. Så kan man lægge strategier omkring det, man kan forholde sig til det, man kan forberede sig. Og nogle af de mønstre, som er i disruption, det er for eksempel, der er et mønster i, hvad det er for nogle teknologier, som driver disruption. Det kan man gruppere i sådan 6 plus 2. Der er også nogle paradigmeskifter, der fungerer som sådan understrømme i disruption og med til at drive hele udviklingen der. Der er nogle bestemte forretningsmodeller, som driver det her, som man kan sætte op i 9 forskellige typer. Der er et mønster for, hvordan en ny spiller kommer ind på et etableret marked. Der er et helt bestemt mønster der, som er meget godt at kende. Der er nogle mønstre også for innovationsopgaven, så hvordan kan en etableret virksomhed lykkes med at innovere lige så godt som en startups? Der er nogle mønstre omkring, hvad er det for nogle jobs, de her teknologier lander ned i, så hvad er det for nogle individer, for nogle stillingstyper, hvad er det, hvems karriere bliver påvirket af de her ting her. Der er nogle mønstre omkring, hvordan det også rammer den offentlige sektor og interesseorganisationer og sådan noget. Så på den måde, det bedste måde at kunne forholde sig til disruption og arbejde med sagen, det er, hvis man kender de her mønstre her.